På Frøstrup Have Efterskole må man ikke sidde med fødderne op på bordet. Men for en crime writer er det lidt anderledes. Crime writers. På Frøstrup Have Efterskole må vi ikke stjæle slik fra shoppen. For en crime writer er det en smule anderledes. Sit den så godt fast. Nice try. På Frøstrup Have Efterskole, der skal vi passe på vores møbler. Men for en crime writer er det lidt anderledes. Crazy. Crime. Her på Frøstrup Have Efterskole, hvor vi kan dyne i salen. For en crime writer er det lidt anderledes. Monster crime. På Frøstrup Have Efterskole skal man være over på familierne 10:15. For en crime writer er det lidt anderledes. Disappearing skills. På Frøstrup Have Efterskole må vi ikke blive cykler. Det må en crime writer heller ikke. Crazy. På Frøstrup Have Efterskole må man ikke være ved rygerskuret, hvis man ikke har rygertilladelse. Men for en crime writer er det lidt anderledes. Crazy. Her på Frøstrup Have Efterskole må man ikke drille lærerne. For en crime writer er det lidt anderledes. Using deadly weapon crime. Crazy. Crime writers. På Frøstrup Have Efterskole kan vi godt lide blomster. Men for en crime writer er det lidt anderledes. Disappearing skills. På Frøstrup Have Efterskole må vi ikke tage ting fra køkkenet. For en crime writer er det lidt anderledes. Nice. Her på Frøstrup Have Efterskole må man ikke gå ind i spisesalen før der ringer klokken. Men for en crime writer er det lidt anderledes. På Frøstrup Have Efterskole må man ikke drille pigerne. Using deadly weapon crime. På Frøstrup Have Efterskole har man kun fødselsdag 1 gang om året. Men for en crime writer er det lidt anderledes. Crazy. Her på Frøstrup Have Efterskole skal vi op på morgenløb hver morgen. For en crime writer er det lidt anderledes. På Frøstrup Have Efterskole må drengene ikke gå ind i en pigefamilie. For en crime writer er det lidt anderledes. Og så kan du!